Future, optimering af Levi Møller, af mig, Jacob Christensen. Måden den her præsentation kommer til at foregå på, er, at jeg fortæller lidt om, hvad det er, jeg tænker, at vi kan gøre bedre af i LM, når det kommer hensyn til småkunder. Og PowerPointen kommer til at køre hver 20 sekund ved en autoklikker, jeg har sat til, og skulle trykke nu. Sådan, ja. Okay, så er vi i gang. Godt nok. Jeg vil snakke om optimering af salg til småkunder, fordi småkunder får ikke samme fordele som større kunder har, i og med at de kan have direkte kontakt til Levi Møller. Og direkte kontakt er en stor fordel at have, for så har man nogen, man kan gå til med alle sine problemer, i stedet for bare at blive sat ind i slyngen. Godt nok. For at kunne analysere på en virksomhed og fikse deres problemer, så skal man vide lidt om virksomheden. Derfor vil jeg intern salgsanalyse, eller intern analyse af virksomheden ved hjælp af de 4 P'er og de 4 C'er. Så altså product, price, place und so weiter. Det kommer vi til. Yes. Godt nok. Hvis vi starter med produkt, så i Levi Møller, der har vi samme produkter som alle andre i hele industrien. Vi har bare et virkelig bredt sortiment, og vi har til virkelig mange forskellige håndværksfaser. Vi har stål, VVS, elteknik og lidt anderledes. Vi har priserne. Det er nok det samme som, eller det er ikke nok det samme. Vi er konkurrencedygtige på vores priser, og det gør vi, fordi at kunderne skal have lyst til at handle ved os, men vi ligger os ikke helt i bunden, fordi så vil vi ikke kunne være i stand til at yde samme service, som det er. Vi går rigtig meget op i, at kunderne de får igennem os. Det er der, vi ligger os. Vi ligger 23 forskellige butikker rundt omkring i landet, spredt ud over landet, og ikke klumpet, ligesom nogle af vores konkurrenter, Hus A.O. Johansen. Så kunderne har altid et sted, og de kan tage hen for at hente varer, eller så kan de få dag-til-dag levering på centrallager. Så har vi promotion. Promotion ved Levi Møller består af, at vi har messer og kampagner og tilbudsaviser, hvor at vi trækker nye kunder til og gør sådan, at vores eksisterende kunder har nogle fede muligheder, priser og tilbud og steder at komme med at spise og snakke med os sælgere. Og de kunder, vi går efter, det er primært håndværkerne og håndværkerne chefer, som der så fint er lige her. Fordi at det er vigtigt at have godt forhold til håndværkerne selv, som er dem, der kommer ind i butikken, laver arbejde og køber os, men også at vi har gode priser og infrastruktur, der kan hjælpe cheferne til at få information. Og diverse. Så har vi noget omkostninger. Ved Levi Møller, der har vi fokuseret rigtig meget på logistiksiden, hvilket vil sige, at vi har rigtig mange forskellige varer, som der er altid adgang til 250.000 plus varer, som vi kan sende fra dag til dag, og så 250.000 plus skaffevarer. Bevægelsen, vi har altid direkte levering fra dag til dag, fordi jeg har 250.000 varer, og så har vi butikkerne, hvor der er 6-12.000 mest solgte varer, hvor at kunder altid kan komme ind og hente, eller så kan vi sende direkte for alle de varer, der er i butikkerne inden for et par timer. Kommunikation, vi har et rigtig godt salgsunit i Levi Møller, hvor at kunderne kan ringe ind og få at vide alt, hvad de nu vil have, og få hjælp til ting og sager. Og så har vi et godt bagland med kundeservice, support team, og det er også det, vi kommer ind på her med småkunder. Godt nok, småkunderne. Salg til småkunder, jeg kommer til at lave en EFO-model på det her salg til småkunder. Det bærer meget over i, at der kommer en direkte kontakt til småkunderne, de kan snakke med. Ved Levi Møller er vi nemlig begyndt med det her småkundekoncept, hvor vi tager kontakt til mindre kunder. Det kommer jeg så til at sidde med, hvor jeg ringer ud til nogle kunder, siger, at vi har givet dig gode rabatter, vi kan give dag-til-dag levering til alle diverse adresser, vi har kæmpe sortiment af alt, du kommer til at bruge, og du kommer til at have en direkte kontakt, som er mig, du kan snakke med. Det kommer til at have den fordel, at du altid kommer til det kommer til at du får bedre priser i form af rabatterne. Du kan sikre, at du får tingene til tiden, til det sted, du gerne vil have. Og hvis du får en forkert vare eller for meget, så kan du give det retur og være sikker på at få det tilbage. Udbyttet er så, at, som så fint er her, at når VVS'er og en logistikpartner er sammen, så går det rigtig meget bedre for VVS'erne, eller vores kunde er så sammen med VVS. Det er derfor, det er det, jeg snakker om. Ja, godt samarbejde giver bedre resultater for alle.
yes, et sted, hvor jeg har mærket, at der ikke er så godt samarbejde mellem kunden, som så vil være mig, og leverandøren, som så vil være Danfoss. Det er fordi, at Danfoss har ikke nogen direkte kontakter, hvilket gør det virkelig svært for mig at finde ud af noget som helst, eller hjælpe mine kunder ved det. Så derfor vil jeg sige, at det er vigtigt at have en direkte kontakt. Og måden, vi sætter det her op på, det er smart-modellen. Målet hedder sig, at vi skal øge mængden af småkunder for én kunde per uge resten af året. Og det vil så komme til at opfylde alle de her krav, som der er i smart-modellen. Det specifikke ved det her er, at det kommer til at øge med, det er meget specifikt, i at det får nogle få kunder til at handle ved os, og vi kan så argumentere for den bedste løsning, altså godt bagland og direkte kontakt, og det øger så, og målbarheden er så, at det øger mængden med en person om året, altså, eller en person om ugen, det vil sige 10 på et år. Det er attraktivt i, at der kommer flere kunder, det er realistisk i, at det er en person ud af 700 potentielle kunder, eller en kunde ud af 700 potentielle, og det er tidsbestemt i, at det skal være inden om året, eller inden året om, så det er tidsbestemt garanteret. Godt nok, det var alt jeg havde at sige for nu. Det er ret svært at få al den her information pakket ind på 20 sekunder, vil jeg sige, men det har været en meget spændende udfordring, og jeg er selv ret tilfreds med resultatet, bortset fra at man ikke kan uddybe det så meget, som man gerne ville på de forskellige modeller. Men ja.